Har du græshopper med i madpakken? Det har du måske i fremtiden. Vi står som mennesker over for nogle kæmpe udfordringer i forhold til klima, miljø og sult. Og problemerne skyldes blandt andet vores forbrug af mad. Derfor er produktion og fremstilling af fødevarer i rivende udvikling. Og jeg vil gerne bidrage. Jeg hedder Sanne, og jeg læser til ingeniør på Aarhus Universitet. Lige siden jeg var lille, har jeg haft interesse for vores miljø og den natur, vores fødevarer kommer fra. Vi spiser jo mad hver eneste dag, og maden har stor betydning for vores dagligdag, vores liv og vores helbred. Men forbruget og produktionen af mad har også en stor betydning for miljøet og klimaet. Tænk, hvis man kunne gøre fødevareproduktionen fuldstændig bæredygtig og CO2-neutral. Eller hvis man kunne udvikle fødevarer, som er sundere og som er tilpasset forskellige menneskers liv og behov. Det vil jeg gerne arbejde for. Til gavn for os, der lever nu, og til gavn for de næste generationer. Vil du være med? Så læs til kemi- og fødevareingeniør på Aarhus Universitet.